Mit navn er Anna. Jeg er mentor hos Mentor Danmark, og i den her video der vil jeg give dig 6 gode råd til, hvordan du kommer dig over din eksamensnervositet. Det første råd, jeg vil give dig, det er at skrue dine forventninger ned. Der er rigtig mange elever, der går rundt og fortæller dem selv, at det er kun godt, hvis jeg får 12, eller så har jeg fejlet, men det hjælper altså ikke overhovedet på det. Så bygger du en masse stress op i din krop, og fortæller dig selv, at ligegyldigt hvad, så kan du næsten kun fejle. Så det vigtigste er sådan set, at du fortæller dig selv, at okay, bare det at gå til eksamen er en sejr. Det andet råd, jeg vil give dig, det er, at du skal lave dit hjemmearbejde. Det kan godt være, at det virker sådan lidt, at selvfølgelig skal jeg det. Men det er altså rigtig vigtigt, og der er faktisk rigtig mange, der glemmer det. Fordi der er læseferie, og man har måske hellere noget andet, man hellere vil lave og sådan nogle ting. Men hvis du sørger for at få læst, og du sørger for, at du er godt forberedt, så er du rigtig godt hjulpet allerede der til at få en god eksamenssituation. Så gør det. Det er rigtig vigtigt. Det tredje råd, jeg vil give dig, det er, at du skal acceptere din nervøsitet. Det kan være, at du pludselig står på dagen og tænker, puha, nu har jeg vist lidt sommerfugl i maven, eller jeg får koldsved, eller føler, jeg skal besvime, eller et eller andet. Det er bare et tegn på, at du er nervøs, og det er faktisk en rigtig god ting. Nervøsitet, det er kroppens måde at forberede dig på, at du skal ind og kæmpe for noget. Den giver dig en masse adrenalin i din krop, og uden den, så er det faktisk sværere at præstere godt. Det fjerde råd, jeg vil give dig, det er, at du skal huske at trække vejret. Når vi går ind for at skulle til eksamen, så er vi tit så nervøse eller forberedte og klar på det, at vi helt glemmer, at vi skal faktisk også lige huske at sige, puh, og lige få vores krop med. Så prøv, før du går ind til eksamen, så lige at trække vejret rigtig dybt. Det femte råd, jeg vil give dig, det er, at du skal minde dig selv om, at det er altså bare en eksamen. Eksamen er jo vigtigt, at du klarer dig godt, ja, men det er ikke det vigtigste i hele verden. Det sjette og sidste råd, jeg vil give dig, det er, at du skal huske at være glad og fejre, når det er overstået. Og det er altså lige meget, hvordan det går.